tog 11. Så går vi i gang igen. Og ja, jeg har ikke læst nogen af kommentarerne endnu. Den er stadig ude på episode 2. Så vi håber på, at det hele har været godt nok. Og nu, som I kan huske, man må ikke røre jorden, ellers kommer de der små væsener. Og jeg hader det. Jeg hader det simpelthen så meget, mand. Og nu skal man have lige vægt her. Her falder jeg nok ned nogle gange. Ej, nej, nej, nej. Sikkert det er godt nok. Var det ikke. Kan det næsten ikke ryge ned. Igen. Godt, så løber jeg. Det var godt. Der kommer rigtig mange nemlig. Lige om lidt skal jeg løbe. Fordi derovre, det kan man ikke bare stikke af fra dem. Ellers skal man bruge flere timer på det. Og det gider vi sgu ikke. Så godt ramt. Selvom jeg kom til skade. Godt. Er vi klar? En, to, tre nu. Løb alt, hvad du kan. Sådan gør man det. Au! Kom væk. Den skal ikke gemme. Hvis jeg husker rigtigt, så kommer der rigtig mange lige om lidt. Der går man nemlig en boss dernede.
Hey, hey, hey. Fister. Yes. Okay, den var ikke så slem alligevel. Nå, det kommer en af vores venner. Yay. Vi klapper. Så lytter vi. The Freemen will do wise to heed our extraction of the Myrmidons' aromatic pheropods. The process is not entirely hygienic, therefore stand. Nej, jeg får nogle af dens kugle. Freemen will have need of these pheropods on the path to head. Nem nem. Den sød. Nå, så skal vi hen. Shit. Luk døren dog. Fjols. Okay. Ja, du står bare der. Stiller vi lige igen. Skal vi stjæle nogle af de her ting? Au, jeg er kommet til skade med fugle i dag. Jeg hedder, når jeg er kommet til skade. Og jeg skal lige tage noget lys, så I kan se noget. Get going, Dr. Freeman. Nova Prospect is just ahead. One man alone wouldn't stand much chance going in there. But a man with a pack of antlions, well, that's a different story. The Freeman honors us by his death. Freeman! Gordon Freeman! Altså ikke skuespiller. Det skulle godt være, jeg siger det forkert. Der står sgu da Gordon. The Freeman will now be instructed in the use of theropods. Attend now and learn to shepherd antlions with the so-called bug bait. Good. The Freeman will now break out his theropod and toss one into the bug bait. Trip dig selv. The Freeman has done well. Prøv at se. Der er det. Så går de til at angribe til den der. The Freeman can also coax his antlions to attack specific targets. Observe the training mannequin and mark it well with another theropod. The Freeman again excels at all times. Godt. Jeg prøvede på en tidspunkt, hvor den sad fast her. Det var edderbakken irriterende. Så skulle jeg starte hen forfra til en af mine gamle gem. Der var selvfølgelig en time eller sådan noget. Det var så blæsende. And now this one must build the Freeman Felder. Nova Prospect lies just beyond. Yeah, okay. Remember well what you have learned here. The advance has greatest confidence in you. Det er sjovt, hvis I lægger mærke til, hvordan han snakker med den stemme. Så er det også den samme ham, som der vi så, som der døde hos zombierne. Han døde nok ikke, men ham, som der var sammen med zombierne i hvert fald. Det er den samme stemme.
Er jeg helt sikker på. Og vi skal nu. Det er en god ting, at de fører ind. Godt. Yay, 3 kæledyr. Det bliver sjovt. Den ved jeg så ikke, om jeg kan klare på et hug. Det plejer jeg at kunne gøre. Jeg er ikke død en eneste gang, så det er fint. Og den der kan de stadig ikke lide. Den slukker. Priority warning. Outland stabilization force 6 Nova prospect. Perimeter restricted. Engage. Den sluk os. Nu skal vi lige passe på. Priority warning. Perimeter restricted. Disengage. Der er nogle derinde. Ja. Yay. Dræb dem. Dygtig. Åh, oh, jeg er så stolt af det. Hvor kommer den samtale fra? Fedt, ja. Springer vi luften, hvis der kommer flere. Fuck, man. Hvor kom du fra? Tak. Og så fik vi den noget shotgun. Lad os se, om der er en indgang i den sted. Det var ikke. What the fuck kom du fra, man? Vi har stadig bazooka, ikke? Hihi. Okay, jeg kan huske, hvad jeg gjorde her. Ej, der må være en eller anden vej herovre. Jeg kan ikke lige huske lige den her idé. Om jeg bare løb igennem. Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Finde ud af, hvad det er, man skal her. Det kan jeg ikke huske, så det er ked af lige i denne her scene.
Godt. Spil her igen, det var så dejligt. For pokker. Jeg kommer tilbage lige om lidt, så jeg må lige... Jeg tror nok, hvad det er, vi skal... Til sten, til sten. Ja, tænk du nok. Skal vi lige op og overraske? Der. Nu skal vi have shotgun. Vent her, så der lige bliver lyst. Ja, tak for lort. Alert. Contact status 0. Land C. Intercept team. Possible anti-system 1. All human suspects. Stabilization. Delegate. Move to hard point. Nu kommer der en hel masse. Oh, jeg kan ikke engang se noget. Oh shit. Ja, shit. Multikill, dominated. Nu skal I smage på jeres egen våben. Ah, okay. Ups. Jeg kan godt lide, at man bare kan gå på den uden at trykke på en eller anden bogstav eller tal. Så skal vi op og kravle. Yay. Det gør man herovre. Her kan jeg også risikere at dø, måske. Jeg er død en gang, fordi jeg ikke lige tænkte mig om. Hopla. Wow. Ja, selvfølgelig. I skal bare skubbe mig nu. Do you not like me? You don't like me. Så skal du bare ikke begynde at brænde.
Den er også dum, så jeg skal have pistol. Her dør jeg også. Sådan. Så er der også en derop. Seriøs pistol. Nej. For helvede. Så hop dog. Det er så irritant det her, men ikke. Nej. For helvede, lortet trappe. Tredje gang er lykkens gang. Hvem i helvede siger det? Som jeg sagde, jeg vidste godt, jeg ville dø her. Jamen det er fordi, de der trapper, altså, når man hopper og skal hoppe over til den anden side, så gider den ikke. Prøv at se. Nej, så gør den det kraftede mig igen. Ej, nej, nu stopper den. Prøv lige med en anden pistol her. Jeg ikke tror, det hjælper at have en anden pistol. Yay! Så mangler vi bare en til trap. Ja, det gør vi ikke engang. Pisse til en trap, mand. Den synes jeg er sådan en sjov ting. Man kan ikke se din stil, men det er det altså. Vi er med? Okay. Seriøse gode kældyr. Jeg tror faktisk, de forsvinder. Jeg er ikke sikker. Nej. Det er meget godt, at de får slået dem ihjel her. Fordi de kommer nemlig til at give problemer herovre. Jeg klemmer dem hver gang. Så skal vi se, om vi kan. Ja, vi kan. Er han der? Knud, har du det godt? Nej, det har du ikke. Idiot. Vi ser, om der er nogle flere her. Det er der nok ikke. Laus. Oh shit. Godt. Skal vi op her? Så skal jeg lige have min piece. Hvad i hækken bliver trukket ned hen til? Også en lille dum kasse. Så god til den her bane. Nej,
flyver. Okay, den har jeg ikke set. Ej, så skyder de lige på dunken, mand. Så springer de i luften. Flot, godt, vi prøver igen. Hvor er det? Og nu må jeg lige prøve at tømme sig om. Nå, okay, den havde jeg glemt sidst. Gud slås. Der er en til. Det har jeg ikke set. Det var et af bakkende tof, mand. Ah, hvad laver jeg, mand? Okay, fedt. Dø, og så... jeg går lige hen for at lige tage. Hvis der ikke lige pludselig kommer der ind til at flyve. Er jeg nødt til lige at være helet op, for at... Jamen, jeg havde ikke lige set, at jeg havde mit bazooka frem. Jeg ville have set kønt ud. Gå nu væk med jer. Sådan der. Nå, men jeg skal lige have nogle flere af dem her. Og denne gang skal jeg nok lade være med at skyde på mig selv. Minutter. For pokker. Her. Sådan er det.
så falder det sammen lige om lidt. Det gjorde det så nu. Godt. Så er det slut med denne episode. Det var lidt tidligt måske, jeg døde rimelig mange gange. Så lad os se om vi kan gøre det bedre næste gang. Nu er vi nemlig i infeksen. Så ja, I må have en god dag. Hej.